Ja, rigtig hjertelig god aften og velkommen til de her helt nye musikprogrammer, som hedder... Det mener jeg bare ikke, det her. Altså, hvorfor skal jeg stå her i det her tøj og sige det der? Det gør jeg simpelthen ikke. Jeg er ked af det, I må klippe jer ud af det. Den første kunstner, vi skal møde her i aften, han havde sin debut i 1965 og havde et kæmpe hit med noget med nogle... Nå, det er måske nu, eller hvad? Altså, hvad sker der? Hvad er det der for noget musik? Hallo, er der nogen, der gider fortælle mig, hvad det er, der foregår? Nej, det er ikke så godt. Altså... Hvad har jeg en gæst, eller hvad? Er der nogen, der vil fortælle mig, hvorfor denne her herre smider tøjet ind i mit musikprogram nu? Prøv lige, nej. Prøv lige at vente, ikke også? Jeg skal lige se her. Hallo, vi skal have møde om det her. Det her, det synes jeg simpelthen ikke kan være, vi kan. Og få mig til ligesom at stå her og... Nej, hey, det er ikke sådan, du laver. Nej, prøv lige, nej, du skal ikke tage fat i mig. Det kan jeg godt fortælle dig.